Den simpleste måde at bo på er i beduintelt, men tag ikke fejl. Beduinteltene er super hyggelige og helt tæt på vandet. De rummelige telte har et tæppe, elektricitet, hylde til tøj og senge. Bad- og toiletfaciliteter ligger separat, men tæt på, og der er altid pænt og rent. Du får ikke en meget bedre udsigt og smukkere stjernehimmel end her. Royal Tent er en ekstra stor version af beduinteltene, udstyret med alt det samme som basisteltene, dog med større senge, en vifte, sækkestole og et køleskab. Hytterne ligger placeret lige bag ved teltene og har lidt mere komfort end beduinteltene. Hytterne har udover en vifte, senge og skabe også en terrasse med stole og et tørstativ. De ligger tæt placeret på bad- og toiletfaciliteter, som er forbeholdt dem, som har valgt at bo i hytte. Deluxe Chalet har eget bad og toilet samt aircondition. Værelserne er rummelige med to store senge og masser af skabsplads. Chalerne har ligeledes en hyggelig terrasse. Superior Deluxe Chalet er den ypperligste indkvartering, som Massachakra kan tilbyde. Der er en smuk udsigt til Rødehavet, et flot badeværelse, god plads og generelt opgraderet på alle parametre. Chalerne ligger tæt på restauranten, receptionen og dive-shaden. Udsigten for den lækre terrasse er lejrens absolut bedste.